Kamaldeen. Ja, vi ser også Pose, han har altså rigtig fin fart i støvlerne. Han er en mod 2-3 stykker. Kamaldeen, det afholder ham ikke fra at udfordre. Kamaldeen, hvor er det godt lavet. Og så skal de stå tidligt op. Brøndbys forsvarsspiller Kamaldeen glider fuldstændig af på Rosted. Og så er det Dumante. Kamaldeen, der sætter sig igennem mulighed her til Nordsjælland. Hårdt indlæg! Mikkels. Kamaldeen, det ser lejende lidt ud, det der dejlige aflevering. Inden for rækkevidde. Ej, det er godt lavet, Kamaldeen. Det er anden gang i dag, at Marks den er blevet sendt ud. Kamaldeen kommer mæssigt i overlap. Kamaldeen måder en tunnel på Hermansson, og så igen accelerationen mod linjen. Ballongen endnu til 90 minutter. Kamaldeen, der laves frispark. Godt lavet, Kamaldeen. Stadig Kamaldeen. Ja, godt forstået. Det var vel næsten en 4 minutters tid. De havde været i angreb. Kamaldeen Sulemana rundt om Brink igen. Brink kan slet ikke følge med ham indtil videre. Ja. Jan Hansen med en fremragende aflevering ind til Kamaldeen. Mere direkte mod mål. Kamaldeen, han bliver rettet af. Hurtig, Kamaldeen. God ting her, og så sikkert, der lige hiver fat i ham en gang. Og så får han advar. David Nielsen, der er gæst hos Kip Henriksen og Laudrup. God ting her fra Kamaldeen, så han er afsted, og så er der plads ud hos Rygaard. Han vil måske selv. Kamaldeen, det vil han der, og den har så jorden på Vindal. Kamaldeen. Overvågnet er Mathias Nielsen. Skal han igen forholde sig til Kamaldeen. Ups, der kommer han altså væk. Kamaldeen, afslutning. God aflevering fra Jakob Lund Christensen til Kamaldeen. Går rundt her ind i strafferfeltet og sparker lige på her. Igen går han altså lidt galt i byen, Vindal. Ej, det kan godt være, han skal overveje at bokse lidt mere. Ja, åh, så er der plads herover til Amon. Kan han blive vendt rigtigt? Det kan han her. Der kommer et overlap ligeledes. Amon vil forsøge det! Kamaldeen, der ser vi ham lige. To tunneller, det er så lækkert lavet her. Rygaard, i første omgang bliver der i hvert fald ikke vigtigt offside, men ham her skal spille hurtigt. Han skal op i fart. Kommer der også Kamaldeen, så direkte mod målet. Det er glimrende. Eller også har de set det og vurderet til at være en bagatel. Og så er målet her til Kamaldeen. Yeah! Det er rigtig spændende at følge. Kamaldeen. God vending igen. Og så er han op i fart, Kamaldeen. Der skal igen på keeper. Han gør det godt her, synes jeg. Igen, Vindal. Og så er han afsted. Så siger vi goodbye. Ja, og så skal der laves et frispark og gode kort. Ja, tak. Netop indskiftet her, der lige stiller bolden her. Vi ser, han har sådan nogenlunde samme potentiale som Kudus. Ser lidt af det her, må jeg sige. God tæt boldkontrol. Ja, dårlig aflevering. Han er måske også ved at være lidt halvstegt. Pep Biel. Ankersen bliver rundet, og så Kamaldeen. Han er meget dygtig i de små rum. Hurtige bevægelser og vendinger. Diomande, ham her accelererer som en raket. Var det glimrende lavet af Kamaldeen? Så er omstillingsmaskinen igen. Kamaldeen skal lukke ham ned her. Og det kan de ikke. Ja, eminent. Så går det hurtigt. Det ved vi. Det her Kamaldeen, godt lavet. Og han ryger altså afsted. Lidt benet kaneser. Bakkefinde Kamaldeen, lang hjørne, mand. Ikke meget plads at spille på. Rygaard, fint af ham. Sulemana. Esmart kommer forbi Gammelby. Godt spillet ind. Så tæt på at kunne sætte sin holdkammerat op i vandet. Men for mange berøringer.
men altså, kom bedre ud, Midtjylland. Lidt længere frem og masser af løb inden centralt også. Nu skal Kamaldeen også være i stand til at se. 4-2 faktisk i det bagerste område. Det så ud til, Kamaldeen tog den med hånden. Han kommer til indlæg i stedet. Jo, indvilliget i at ophæve Kjartan Finnbogerstands kontrakt. Mulighed. Og der er straffespark. Kjartan Christensen. God bold, god vending. Og så er han ikke. Og så er der mulighed her. Det er jo mange, som kommer modsat ind i straffesparkfeltet. Og så forsøger frem mod, så går det stærkt herfra. Kamaldeen, og han bliver ramt, men det kommer op i fart, så kommer han altså afsted. Det gør han også her. Kamaldeen, afslutning! Der er flere folk til at skabe noget, og Kamal, han kan gøre meget på egen hånd, så det håber vi, han kommer ind og gør nu. Tak. Det gør han her. Ja. Lavt hjørnespark. Den er de i hvert fald forberedt på nu, Horsens. Kamaldeen. Med brede dansetrin. God aflevering! Så vil give dem en tro. Kamaldeen. I anden halvleg. Men Lyngby foran 1-0 på det mål, som Kasper Jørgensen fik lagt ind. Og lad os lige komme ned til. Og med det samme afsted med lynet her. Kamaldeen. Kamaldeen kommer fri. Kamaldeen måske med muligheder. Det er 2-0 til. Godt lavet, Kamaldeen. Ja, altså. De er helt tydeligt motiveret og inspireret af den gode start. Så. Kamaldeen på spil igen. Han flår Midtjylland fra hinanden. Damsgaard. Nu skal de. Kamaldeen rundt om Andersson. Han snyder dem alle sammen. Kamaldeen rammer ryggen på Svirtjenko denne gang. Damsgaard. Kamaldeen. Men Vester Tygursen nu på sig på ydersiden. Godt spillet. Ja. Der er der streger for Flemming. Der er plads igen. 2-2 faktisk. Kamaldeen, han kan finde på lidt af hver. Udfordrer Svirtjenko igen. Kamaldeen, Magi og Nordsjælland er i for. Værre for Brøndby, men altså, det vi har set indtil videre, det har været, det er det bedste, jeg har set Brøndby meget, meget længe. Også fordi fornemmelsen har været der. Altså, jeg har siddet med en fornemmelse. Det står i balance, Brøndby. Går for langsomt med at få den over. Det er gengæld godt, at Kamaldeen Sulemana Frindrup offrer sig. Sulemana i duel med Hermansen. Hermansen. Kamaldeen Sulemana i duel med Bjelland. Han er så hurtig, Sulemana, rundt om Bjelland. Ej, hvor det er godt lavet. Gengården udfordrer Kamaldeen. Kommer forbi os. Kommer det hurtigt i Nordsjælland, kan de komme afsted. Ja, det er godt at kunne duse ikke ned i banen og forvente over til Kamaldeen, og så har han de her en mod en. Og han har altså et en ind på samme position som for andre kampen, så altså ved der er, ja, de er jo super trænet i det. Ja, Kamaldeen igen, fremragende balance. Driver nærmest gæk med det her Silkeborg for. Kamaldeen igen. Vil han gerne op i fart. Ja, han prøver det næsten hver eneste gang, ikke? Den der udfordrende. Ja, det her, det kan han. Lav tyngdepunkt, Kamaldeen kommer forbi Rasmus. Sulemana, der sætter Gammelby. Den der aflevering bliver så lige voldsom. Frisbar, selvfølgelig.